Velkommen til Convifood, vores moderne produktionsfaciliteter ude i Søborg. Her hos Convifood kombinerer vi et kulinarisk håndværk med skalerbar produktion og dokumenterede processer. Med vores moderne faciliteter i Søborg på 5.500 kvadratmeter udvikler og producerer vi løsninger fra idéer til færdig produkt og leverer til professionelle køkkener i hele landet. Vores køkken er opbygget til at sikre ensartede resultater, uanset volumen. Vi kombinerer kokkefaglig håndværk med dokumenterede processer, så du får høj kvalitet og driftssikkerhed ved hver leverance. Her hos Convifood arbejder uddannede kokker, produktudviklere og kvalitetsansvarlige ud fra et fast procedur og 3 centrale principper. Den rette mængder, den rette kvalitet og levering til rette tid. Vi arbejder systematisk med risikovurdering, egenkontrol, dokumentation og løbende optimering i hele værdikæden. Vores ISO 22000-certificering er din sikkerhed for, at vores processer lever op til de højeste standarder for fødevaresikkerhed, sporbarhed og kvalitet, og at alle krav til lovgivning og branchepraksis er integreret i vores daglige drift. Og vores B Corp-certificering er bevis på, at vi tager et ansvar og arbejder aktivt med social, miljømæssig og økonomisk ansvarlighed.